Tim, kig på mig. Er du sikker på det her? Okay. Tag den der! Den her ruller, mand! Kom nu! Nej! Hvad fanden gør vi, mate? Find til ringen. Genial, Frank! Du skal sgu ikke tænde for det lort, du. Tim, du lover mig, at du ikke bliver vild med det her, ikke? Ja. Og bilen, den holder der, hvor vi aftalte. Det er løgn. Det kræftede mig løgn, Tim. Du skal den bil, jeg ikke har badet om. Åbn den der, siger jeg. Jeg er kun praktikant. Vi er sgu nødt til at give os noget arbejdsro herinde. Han dør! Giv mig pengene. Vi to, vi hjælper hinanden. Hjælper? Ved at køre mig ind i et vejtræ. Og så plukke mig ned bagefter. Det er kanon, der. Er der sindssygt, det virker, det her. Ikke mor, der har smurt en madpakke til dig, vel? Jeg har brug for noget sukker. Du skal ikke sidde fin med nu.